Best for Soil, mikrobiologiske antagonister og biologiske bekæmpelsesmidler. Praktisk information. Hej, jeg hedder Michael, og i denne video vil jeg forklare, hvad biologiske bekæmpelsesmidler er, og hvordan de kan bruges som biologiske plantevandsmidler til bekæmpelse af jordborne sygdomme. Et gram jord indeholder mere end 100 millioner mikroorganismer, især bakterier, men også actinomyceter og svampe. De fleste af dem er saprofytter, det betyder, at de nedbryder dødt organisk materiale. Men en lille del af dem kan inficere levende planter og forårsage jordborne plantesygdomme. Disse omtales ofte som jordborne patogener. Derimod er der andre mikroorganismer, som lever i jorden, der kan have en antagonistisk effekt på sygdomme under de rette forhold. De er kendt som mikrobiologiske antagonister. De mikrobiologiske antagonister påvirker patogenerne i jorden på fire forskellige måder. 1. Direkte parasitering og patogenets efterfølgende død. 2. Konkurrence med patogenet om mad, gunstige levesteder eller niche. 3. Direkte giftvirkning på patogenet ved antibiotikaagtige stoffer. Og 4 indirekte giftige effekter på patogenet af flygtige stoffer, som produceres af antagonisterne. Kompost er et resultat af mikroorganismernes omdannelse af organisk materiale. Derfor kan kompost have et ekstremt højt indhold af mikroorganismer, herunder også mikrobielle antagonister. En vigtig gruppe af antagonister i kompost er svampe af slægten Trichoderma. De kan nedbryde cellulose, som er en vigtig komponent i plantemateriale brugt til kompost. Også cellevægge af Oomycetes, som f.eks. Phytophthora og Pythium-arterne, er også lavet af cellulose. Trichoderma kan også påvirke overlevelsen af denne gruppe patogener i jorden. En anden gruppe af vigtige mikrobielle antagonister er bakterier af slægten Bacillus. De tåler høj varme og kan derfor overleve de høje temperaturer i termofil kompost. Tilførsel af kompost til jorden forbedrer ikke alene jordens fysiske og kemiske egenskaber, men beriger også jorden med en potentiel samling af mikrobielle antagonister. Planterne leverer næringsstoffer til jordens mikroorganismer via stoffer, der udskilles fra planterødderne. Derfor er jorden, der omgiver rødderne, den såkaldte risosfære særlig rig på mikroorganismer. Da patogenerne skal være i kontakt med rødderne for at smitte dem, er en risosfære med et højt antal mikrobielle antagonister særlig vigtig for at beskytte planterne. Efterafgrøder og grøngødning leverer yderligere næringsstoffer til jordens makro- og mikroorganismer under deres nedbrydningsproces. Dette vil øge aktiviteten af mikrobielle antagonister i jorden. Undertrykkende jorder er jorder, hvor bestemte jordborende sygdomme ikke udvikler sig på trods af gentagen dyrkning af den samme afgrøde og forekomst af patogener i jorden. I adskillige tilfælde er dette forårsaget af specifikke mikrobielle antagonister i de pågældende jorder. At kunne isolere og identificere disse mikroorganismer giver mulighed for at få fat i meget effektive mikrobielle antagonister. Efter opformering kan de forhandles og markedsføres som biologiske plantevandsmidler eller med den engelske forkortelse BCA eller BCA. BCA'er sælger sommetider som plantebeskyttelsesprodukter. I dette tilfælde skal deres effekt over for jordborne patogener være bevist, for at de kan blive godkendt. Da denne proces er dyr og kræver meget tid, bliver BCA'er nogle gange markedsført som planteforstærker, plantestimulanser, organiske gødninger eller lignende produkter. I dette tilfælde er effekter over for jordbårende sygdomme ikke afprøvet i uafhængige forsøg. BCA'er bruges ofte til beskyttelse af frø- og kimplanter mod tidlig infektion af jordborne patogener. Den mest udbredte anvendelse er bejsning og røddybning med BCA'er lige før såning og plantning. Antallet af markedsførte og tilgængelige BCA'er varierer afhængigt af det enkelte land. Best for soil vil ikke promovere bestemte produkter, men håber at være med til at der bliver udvekslet erfaringer mellem brugerne af de anvendte BCA produkter. Tøv derfor ikke med at kontakte Best for Soil, hvis du ønsker at få dannet et fællesskab, hvor du kan dele din viden om BCA'er.